In the summertime, when the weather is hot, you can stretch right up and touch the sky. When the weather's fine, you got women, you got... Så er det blevet sommer i Danmark. Jeg er lige kommet hjem fra Spanien, hvor jeg har haft en dejlig uges ferie i syden. Og dernede, der genopdagede jeg sangriaen. Og man kan sige, sangria, det er sådan en kitschet drink fra 80'erne, men det er frugt, og det er noget vin. Frugt, vin, what's not to like? Jeg har lavet min egen udgave af en sangria. Følg med her. Først har jeg taget nogle jordbær, som jeg har marineret i Feminam. De har ligget natten over i melanin. Så har jeg taget nogle søde kirsebær, som jeg har marineret natten over i vores kirsebærvin, Brunus Niger. I med dem også. Så er jeg ked af at sige det, men jeg har en lidt sød tand, så der skal lige lidt sukker på. Det går ned sådan her. Appelsinjuice, det smager også fantastisk godt i. I med dem. Det får lige et lille stænk citron. Og så skal der bobler på. Jeg bruger Malus Unica Kyviana, vores museerne æble med kirsebær. Og der skal simpelthen der skal en hel flaske på. Så den får lige fuld gas også på boblerne her. Yes. Og mens den lige står og skummer af, så finder jeg vores glas. Det skal selvfølgelig i et stort glas, det her. Og for at det ikke bliver alt for alkoholtungt, så skal der lige lidt is i. Ej, må det ikke, den kan bære 4 isterninger. Det tror jeg. Og så prøver jeg efter bedste beskub at fange lidt af frugten op i med det. Og vi skal lige have lidt af den gode sangria i også. Sådan der. Der skal selvfølgelig dresses lidt med en lille citron på. Og ingen sangria uden sugerør. Skål Danmark, så er vi klar til terrasserne. Yes. Så det her, det er jo min version af en cold hand sangria. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at I kom i gang med at lave jeres egen sommerferie cold hand sangria. Så vi sætter simpelthen en kampagne i gang. Under hashtagget cold hand sangria, der vil vi gerne, at I poster jeres personlige opskrifter på jeres egen cold hand sangria på enten Instagram eller Facebook. Flot billede, en opskrift. Og vinderen udtrækker vi 1. august, og det er ikke en udtrækning, nej. Vi vælger simpelthen den præstation, vi synes er allerbedst. Så god sommer, Danmark. Cold hand sangria. Hashtag.